Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Viking. Her er vi fat i en super smart vinterstøvle i en flot olivengrøn farve. Den er lavet i ruskin hele vejen rundt her, og så har den en velkrem her og elastiksnøre. Så det er meget nemt lige at åbne op og hoppe i, og så kan vi se, at der er foret hele vejen ned. Så det er altså en dejlig varm støvle. Godt være, at det ikke ligner så meget en støvle, men det er altså en rigtig vinterstøvle. Der er også Gore-Tex-membran i, så den er 100% vandtæt. Tyk, blød gummisål, står ordentligt fast, og dejlig blød, fleksibel og stødeabsorberende. Så den er altså rigtig god til drengene, der egentlig ikke vil have vinterstøvler, men man er godt dækket ind på denne her model. God idé at imprægnere med en imprægnering, som skal være beregnet til Gore-Tex. Det er ret vigtigt. Den skal selvfølgelig også være til ruskin, og gerne med lidt pleje i, så man plejer ruskinstøvlen samtidig. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig, eller kig forbi.